questions, guys? Yeah. You know the rules. No heel hooks. Right. 2 rounds of 3 minutes. Right. Fight fair. Touch cuffs. Come on, John. Ready? All right. First corner. Break. Okay? Yeah. You need a break? Det er skyllet, eller? Skyllet øjet. Ingen kort ting i pause. Var det nej, eller hvad? Ja, ready, guys? Go. 10 seconds. Er du sikker, hvor det var 3 minutter? Nej. Og mit stopur siger 7, nemlig. What? Det er 7 og yours. Og nu... Pausen er 1 minut, ikke? Pausen siger 90 seconds. Okay, okay, fint. Har du tid på det? Bare lige sige 15 sekunder før.
ikke her, hvor der kan være en tredje runde? Det er her, hvor der kan være en tredje runde, ikke? Jo, bestemt nu har gjort til for det. Det var en lang dag på kontoret i dag. 15 seconds! Nej, 15 seconds! Hi guys. Ready? Ready? Round two. Sidste advarsel. Du sparker mig i skridtet igen, ikke? Nej, gå. Time. Nu er der mulighed for, at den bliver uafgjort, ikke? Vinder af dommerstemmerne 2-0 og i finalen.